Altså, det vigtigste, jeg fik ud af debatten om medicinsk cannabis i dag, det er jo nok, at jo, vist er banen kridtet op, men vi er jo også enige om rigtig mange ting. Blandt andet, at forskning må være vejen frem, og det skal vi have afsat nogle penge til. Det er meget vigtigt. Ja, jeg er også rigtig glad for, at debatten var så nuanceret. Vi fik en hel masse andre ting frem, end det, der plejer at komme frem. Og særligt synes jeg, det er vigtigt, at der ikke slås nogle kile ind mellem patienter og behandler, fordi det er selvfølgelig vigtigt, at patienterne får den bedste behandling og det, som passer bedst til dem. Og der skal forskningen være det, som er det fremmeste til at sikre den gode behandling fremover. Tusind tak, fordi I blev med. Velbekomme. Ja.